Jamen, vi er jo her i Kalvi, Bådelav, og det ligger jo i den nordlige del af Aarhus, meget nordlige del. Og ja, jeg hedder Bo, jeg er træner her i klubben, og vi arbejder jo med forskellige koncepter. Og et af koncepterne, det hedder jo Helvede i marts. Meget pædagogisk, men vi kunne ikke finde på noget, der var bedre. Og hele konceptet går ud på, at i marts måned, der giver de den gas. Og de giver den rigtig gas. Så minimum 5 dage på vandet om ugen. Og mødes klokken 4, sejler til solen den går ned. Og i weekenderne, der hvis vejret er til det, så helst 2 pas, men 1 langt lørdag og søndag. Hele formålet med det her, det er at få sejlerne op i gear, så de er i rigtig, rigtig fin form til, når ranglister og alle de andre spændende stævner starter. Hele Helvede i marts, det startede for snart 10 år siden, og vi var på det tidspunkt, der var det i SU8-klassen, eller Zoom-sejlerne, som der var fokus på, og rent faktisk havde vi 2 sejlere. Den ene Sofus Jarvi, og den anden hed Anna Munk. Og hele begrebet Helvede i marts startede simpelthen fordi, at de havde ganske enkelt 28 dage på vandet i noget, der ligner konstant 10 meter i sekundet. Og det trækker tænder ud. Så derfor så kom navnet af det her. Det gjorde så også, at begge sejlere de, har da gjort en ganske udmærket karriere ud af det her. Og det var da i hvert fald en lille kickstart til dem begge 2. Det er så fortsat i stor stil her, og de senere år, der er europajollerne også kommet med ind over. På nuværende tidspunkt, der burde vi være 14 europajoller på vandet, og omkring 7 Zoom 8-sejlere. I dag har vi haft 10 europa og 4 Zoom 8'er. Men det svinger lidt. De skal jo også have lov til at lave bare en lille smule lektier en gang imellem, selvom jeg som træner ikke ser, at det er særlig nødvendigt. Men der må også være en karriere efter sejlsport.